Jeg kan jo sidde her og smile uden at have hånden op for munden. For det gjorde jeg jo før. Der var det sådan op, fordi tænderne var skæve. Jeg kan skrætte grinende inde på arbejde. Jeg kan synge højt og sådan noget. Det gjorde jeg ikke før. Jeg har virkelig fået det godt. Altså, det er en livskvalitet. Så siger det bare 2 til alt. Tove og jeg har begge to været tandlæger i over 25 år og har haft et meget ens erhvervsmæssigt forløb. Og for 3 år siden indrettede en tandlægeklinik med specielt henblik på tandimplantatbehandlinger. 80% af vores tid det går med implantater, og det er jo fordi vores interesse ligger der, men vi har også rigtig meget paradontosebehandling. Det er nok de 2 ting, der fylder allermest hos os. Parodontose er jo en folkesygdom, og jeg mener, at omkring 80 eller 85-90% af de tænder, der bliver trukket ud og som mangler, de mangler på grund af parodontose. Den tidligere tandlæge har jeg haft fra 64, og for 20 år siden, der fik jeg at vide, at nu skulle jeg være endnu mere opmærksom på mine tænder, fordi jeg havde begyndende parodontose. Nogle får jo parodontose, fordi de er genetisk disponeret for det. Og der skal man altså som tandlæge være utrolig opmærksom på det. Fordi selvom man holder tænderne de perfekt rene, så kan der komme parodontose. Og andre, som aldrig møder en tandbørste, de ved ikke, hvad parodontose er. Det er ikke altid retfærdigt. Jeg fik det, man kalder en udvidet parodontosebehandling, og en ekstra, hvor de simpelthen lukkede lommerne op. Og for hver gang, at jeg fik den her, så kunne jeg godt mærke, at mine tænder de blev sværere og sværere. Men hvis man kommer ind over parodontose i tide og får det behandlet på den rigtige måde, så kan man stoppe parodontose, og det er rigtig, rigtig vigtigt at få det budskab ud også. Så for 5 år siden, der begyndte jeg at tale om, at nu var det måske en idé, at vi skal til at tale om implantater. Og det bad jeg ham så om at komme med et tilbud. Og samtidig så gjorde jeg altså det, at jeg kom her til det informationsmøde. Og jeg sagde ja på det 3. møde. Vi går i krig. Når skaden er sket, og tænderne ikke kan reddes mere, eller allerede er blevet trukket ud, så er det jo, at vores patienter hyppigt ender med en form for protese, enten en helprotese eller en delprotese. Og der er rigtig mange af dem, som ikke kommer godt til rette med den. Og der er det jo, at vi med tandimplantater kan erstatte de manglende tænder. Et tandimplantat er ikke mere kompliceret, end man skal tænke på det som værende en kunstig rod op i kæbeknoglen. Implantater er lavet af det metal, der hedder titan. Meget kort og uvidenskabeligt fortalt, så er det kombinationen af, at titan er neutralt, og at knoglen opheler. Det er det, der gør, at de her implantater de vokser fast nede i knoglen, eller mere korrekt sagt, knoglen vokser fast på overfladen af implantaterne. Og så sidder de helt fast som kunstige rødder, der hvor vores tandrødder tidligere sad fast nede i kæben. Og så er det, at vi kan lave forskellige former for nye tænder på de implantater. Vi starter med at tage vores patienter ned i vores røntgenscanner, så vi får taget et stort røntgenbillede, hvor vi kan se alle tænderne. Så tit sidder vi og kigger på billederne sammen og laver en samlet behandlingsplan for tandsættet. Og hernede den tand, du har mistet. Og der fik jeg så fremvist alle mulige former for implantat. Og hvordan det virkede, og jeg fik fortalt simpelthen fra A til Z, og det var en meget, meget positiv oplevelse. Så det vi bruger rigtig, rigtig meget tid på, når vi mødes med vores nye patienter de første par gange, det er simpelthen at snakke med vores patienter, for at prøve virkelig at vurdere, hvad vil den bedste løsning være til den givne patient. Jeg vil ikke bare have en helt hvid række. Det skal være sådan, at det er naturligt og kommer til at ligne mine tænder, som de var for 30 år siden. Selve det at få sat implantaterne gør ikke ondt. Bagefter har man heller ikke noget særlig ømhed. Nogle kan få noget hævelse, men ikke smerter. Og så efter få uger er implantaterne vokset fast, og så kan vi lave de nye tænder. Det gjorde ikke ondt at få hævet tænderne ud. Altså det eneste, jeg gjorde, det var den første bedøvelse, ikke? Men ellers ikke noget. Meget, meget betryggende operation, hvor man blev bedøvet, og
og det hele. Altså blev spurgt hele tiden, har du det godt, har du det godt? Der var altså hele tiden kontrol. Vi kan godt lide heroppe og gøre tingene meget grundigt. Vi er meget, meget ambitiøse på det, vi gør. Og derfor går vi ikke ind for at lave tænder på en time, hvor man gør det meget hurtigt. Vi kan godt lide at prøve tingene. Når vi laver de store behandlinger, så kan vi godt lide at prøve, er det sådan her tænderne skal ud? Nej, jeg kan godt tænke mig, at den tand strittede lidt mere, eller det skal være lidt lysere, eller det skal være lidt mere skævt, eller det skal være et eller andet. Og det er sådan nu, at som jeg også sagde, nu var jeg til mit første rigtige tandeftersyn, var jeg faktisk i går. Og der fortalte jeg, at mine kindtænder i overmunden, som jo er kunstige, de føles som om det er mine egne. Og jeg kan tygge flæskesteg svær og alt muligt, hvad jeg jo ikke kunne før. Jeg kunne ikke tage et stykke kernerugbrød eller et trekornsbrød eller noget andet, uden at så skulle jeg altså være meget, meget, meget varsom, at tænderne ikke faldt ud eller knækkede, kan man så sige. Ikke? Det er os, der er fagfolkene, og vores patienter ved jo altså ikke ret meget, for at sige nogle gange slet ingenting om tænder. Det er jo heller ikke meningen, de skal vide noget om tænder. Det er jo vores opgave at vide det. Men det er også vores ansvar så at formidle den viden og de forskellige muligheder igen, sådan at patienten, at en oplyst patient i samråd med os, kan tage den rigtige beslutning.